Du forestiller dig nu, du står ude på en stor prærie. Solen skinner. Det er rigtig dejligt vejr. Du føler dig fri og rigtig godt tilpas indeni. Du mærker solen. Solens varme på din krop. Du mærker en brise, og du kan høre alle naturens lyde. Og mærke naturens dufte. Hvis du kigger lidt frem foran dig, over til venstre, er der nogle store bakker. Du begynder at gå over mod bakkerne. Og når du kommer nærmere, ser du, at mellem to bakker kommer der noget røg op. Du går over for at se, hvad det er. Og når du kommer tættere på, kan du se, at det er et stort lejrbål. Der er bredt skind ud, som man kan sidde på, og der ligger træstammer, som man kan sidde på. Du går over og sætter dig og kigger ind i flammerne. Over bagved er der et stort telt, der er lavet af dyreskind. Instinktivt ved du, at det er et helligt sted, og der bor en hellig person på stedet. Mens du kigger ind i flammerne, mærker du, at du får lyst til at give slip på bekymringer. Det er ligesom om du kan smide dine bekymringer ind i flammerne. Det letter ind i hele din krop. Og hver gang du smider bekymringer ind, bliver du lettere. På et tidspunkt ser du, at der kommer en person ud af teltet. Personen sætter sig ved siden af dig. Du føler dig helt tryg, og der breder sig en ro inden i dig. Personen fortæller dig, at du sagtens kan give slip på dine bekymringer. Og det kan være, at personen viser dig eller fortæller dig de ting, du skal gøre. Bare prøv at se eller lyt til, hvad personen prøver at fortælle dig. Mærk det ind i din krop.
Du gør nu klar til at skulle forlade stedet. Og på din egen måde, så sender du al din kærlighed og din tak til stedet. Du ser, at personen er vendt tilbage til sit telt, og du begynder at gå tilbage samme vej, som du kom fra. Du kommer ud mellem bakkerne og ud på den store prærie. Solen skinner stadigvæk, og du føler dig helt lettet. Der breder sig en dejlig glæde inden i dig. Kommer tilbage dertil, hvor du startede, så vender du dig om, kigger ud over landskabet. Ud over prærien og bakkerne og solen. Og til det hele sender du bare din tak og din kærlighed. Din tak til det, du har set og hørt. Og så begynder du stille og roligt at vende tilbage. Du kan bevæge dine fødder. Og du kan bevæge dine arme. Og når du er klar, så kan du åbne dine øjne.